så fandt jeg lige en fasan på vejen hjem. Ja, hvad er det for en tingest? Ja, I lå og sov, gjorde I. Så hvis jeg nu havde haft hjælp, så havde vi rykket lidt på den, ikke? Spændende. Og den sorte er Dessa. Au, en der bider mig i hælen. Og så er det Felix, der er ude til venstre. Og så er det hende med det røde bånd, som lige rendte bagom og bider i hælen. Og Luca, han er gået på opdagelse. Nej, han skulle skide. Det er også en fornuftig ting at gøre. Luca, kom! Ja! Åh, du var dygtig! Tag den væk fra jer. Hvad?